Godmorgen, venner. Dejligt at se jer igen. Jeg har det skrækkeligt. Fuldstændig skrækkeligt. Klokken den er lidt i 8. Og i dag er min første skoledag. Sådan rigtigt. I rigtig, rigtig lang tid. Jeg kan ikke se klokken 4 i nat. Det ligner mig ikke at gøre sådan noget, når jeg skal op i skole. Men det skete. Og nu er jeg træt. Der er simpelthen sket det fantastiske, at vi begynder at lukke lidt op for Danmark igen. Og det kommer mere eller mindre til min fordel, i og med at jeg går i 3.G, og nu må komme i skole igen. Det foregår stadig sådan lidt skørt, fordi at mine to første moduler er virtuelle, fordi valgfag stadig er virtuelle. Og så efter to moduler, så skal jeg hen på skolen og have resten af timerne. Ja, jeg vil egentlig bare tage med i dag på min første skoledag tilbage i skolen. Ja, jeg har også fået pande over nu. Spontan beslutning, da jeg var træt. Jeg har indgivet nu, så jeg skal lige tjekke ind. Jeg kan bare ikke se ud af mine øjne. Okay, jeg skal lave noget i NG. Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg kan virkelig ikke forstå det, jeg skal lave. Jeg er faktisk virkelig god til NG. Jeg skal lave en eller anden figur. Og forstår det ikke helt. Jeg tror, jeg vil gå ud og lave noget kaffe. Og det var min første skoledag, så jeg tænkte mig sådan, ej, jeg skal have noget op på og sådan noget. Lige nu ender mig, der tager mig op på. Nu er klokken 9, og det vil sige, at jeg har frikvarter. Og så i næste time, det vil sige kvart over 9, så skal vi mødes på Teams. Som er sådan noget Skype, halløj. Så jeg vil egentlig bare lægge noget makeup, for jeg tænker sådan, når det første er skoledag, så kan jeg godt lide sådan, at gøre mig lidt klar. Også bare fordi nu har jeg pandehår, og jeg vil godt lige vise det godt frem den første dag, og det gør jeg ikke, hvis jeg kommer og ligner det her. Lige nu sidder jeg egentlig bare lige og drikker min kaffe, og så friends. Jeg vender tilbage, når jeg ligner mig selv igen. Vi fik tidligere fri, normalt slutter timen først kvart over 10. Men fordi at vi skal hen på skolen nu, så har vi altså fået længere frikvarter, så alle kan nå at komme derhen i tide. Jeg har gjort mig klar nu. Det håber jeg, I kan se. Jeg har ikke lige ordnet mit hår endnu, men det er fordi, jeg tænker, at jeg ikke gider at gøre noget ved det. Fordi det har lidt sit eget liv. Vi skal på udflugt i dag. Ud til Vestermarer. Jeg tror, vi skal ud på fælden, jeg er ikke sikker. Og derfor skal vi alle sammen have cykel med. Jeg plejer at tage metroen i skole hver dag. Men i dag skal jeg jo så cykle, fordi vi skal have cyklerne med. Vi går ud og børster tænder. Stop. Nu vil jeg dele verdens mest unødvendige nytte med jer. Unødige viden. Giver det mening? Jeg hader pandehår til mig, og jeg bliver ved med at klippe det, så jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg børster altid tænder med sådan en tandbørste. Men den har jeg glemt i kunnejævn. Så jeg skal bruge min elektriske i dag. Jeg har en elektrisk. Jeg har aldrig brugt en elektrisk. Jeg ramte jeg lige på puberteten, kunne jeg høre. Jeg har taget et super basic outfit på i dag. Jeg tænker bare lige at vise jer, hvor det fra. Jeg har min sweatshirt på fra Monki. Og så har jeg nogle virkelig lækre sådan... virkelig rare bukser på for weekday. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg tror, jeg er sådan lidt overvældet over, at jeg skal cykle i skole. Jeg skal lige pakke min skoletaske. Jeg har ikke noget. Nej, lad os sove her. Come on! Yes. Hej Lukas! Oh, hej så! Hvad så? My name is John. Det er godt. Bare
Godmorgen! Jeg har verdens værste plads. Det er først nu, det går for mig, at vi skal sidde her resten af året. Du kan sidde sådan og bade derovre, hvis det skulle blive nødvendigt. Ej, ikke TikTok. Lola. Hvorfor er det så fejret? Hvor er du sød? Du er så sød! Klokken den er 11.30 nu, og vi har lige haft vores første samfundsfest-team. Jeg sidder bare i klassen, de alle sammen er gået til frokost. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Nu har vi egentlig bare spist frikatør, og det er sådan lidt mærkeligt, fordi at vi kan ikke bare gøre, hvad vi vil. Vi skal sådan sidde på bestemte steder ude i gården og sådan noget, så det er sådan lidt straks. Jeg må faktisk ikke sidde indenfor i frikatøret. Men sådan det. Jeg har lige snakket med mine to veninder, Asta og Karoline, som jeg skal ud og spise frokost med nu. Hej. Så hej sammen, Selina, der skal. Ja. Men vi har 25 minutter. Jeg ved ikke, hvor vi er her. Fordi jeg kan få, jamen det er tændt, for jeg kan få iskaffe i lavkagehuset, men jeg kan ikke køre med dem som sådan. Nå ja. Vi er, det burde tage 20 minutter at cykle herud. Vi har brugt en time nu, fordi vi får vildt et par gange. Og mit hår afslører jeg af cyklen på en time. Jeg føler, jeg er med i Diva og Junglen lige nu. Ja, tredje. Tredje Diva, sgu da. Hallo. Lad os nu bare undersøge haletusser. Vi skal undersøge et biotop. Hvad er det, det hedder? Biotop, og vi har valgt en haletusse. Jeg ved ikke, hvad et biotop er, men han virkede begejstret, da vi sagde haletusser, så jeg håber, det har noget med det. Vi tager lige vores flaske, så kan vi lige gå. Jeg tager flaske. Hallo, det er fanget nu, piger. Ej, gud! Jeg kan slet ikke sige, at jeg er ikke god til det her. Ej, hvad er det der? Den ser skør ud. Hvorfor danser den bedre end mig? Måske er det nemmest at finde noget hernede. Er det rigtigt? Jeg ved det. Venner, alle de her dyr ligner hinanden jo. Hey, piger! Hvad ligner det? Er det den her? Det kunne snilt være. En flagermusvandnymfe. Jeg tager et billede af det. Vi har fundet en flagermusvandnymfe. Hold kæft, hvor er det godt. Vi har fundet en flagermus. Jeg har fundet to af dem. Ej! Den har to fucking lange arm. Ej, den er altså lidt scary, den der. Sagde det andet, der hed en hundeile. Hundeile? Ja, jeg har også fundet en hundeile. Og hvad? Det var de små blævede nogen. Nej! Men vi har fundet en fiskestang. Hej. Okay, 3, 2, 1. Ej, det gør du simpelthen ikke. Fik du min stemme på? Du sagde det. Du er syg hoved, kvinde. Kom ned. Jeg kan lige bestemme PO eller noget. Nu er klokken 10 minutter i 6, og jeg er hjemme. Vi havde sådan en biologiudflugt i dag, så derfor fik vi meget senere fri, end vi plejer at gøre om mandagen. Jeg havde fri ved en 5-tiden, og så kom jeg hjem. Og mega sulten. Så jeg lavede nogle hjemmelavede hotdogs. Og nu har jeg siddet og spist det. Det er det. Jeg fik ikke det filmet, fordi jeg var sådan lidt dårlig. Så jeg var virkelig sådan, så jeg skulle bare lige hurtigt have noget mad. Jeg kan vitterligt ikke beskrive, hvor træt jeg er. Jeg er stort slet ikke. Jeg skal gå putte. Shit out of me, but I am. Jeg har lige ligget og set film. Jeg har set The Ugly Truth, og den er virkelig god. Jeg faldt lidt i søvn, men nu er jeg okay. Altså klokken er 9, så jeg gider ikke i seng endnu, fordi så sover jeg ikke hele natten. Så jeg sådan holder mig lidt vågen, fordi jeg er så træt af, at jeg bare nu må jeg vil gå i seng. Det er lidt irriterende, at jeg er så træt, fordi jeg købte nogle bøger i går. Hvis I ved det, så læser jeg rigtig mange bøger, jeg elsker at læse. Palma, det er ikke til dig. Jeg elsker at læse. Jeg var ude at handle i går, og så i Bilka. Og der var der sådan en kæmpe bogafdeling.
Og der fandt jeg to krimier. Den ene, den hedder Kvinden, de meldte savnet af Sara Vedel. Og den anden, det er Kvinden i buret af Jussi, tror jeg, han hedder. Det er de her to. Jeg har aldrig hørt om nogen af dem før. Jeg mener Kvinden i buret. Er det bare mig? Er der lavet en film, der hedder det? Jeg synes, jeg har hørt det før. Jeg har aldrig læst det. Nu har jeg bare virkelig meget glædet mig til at starte på en af de her bøger. Men nu er jeg simpelthen så træt, at jeg ikke tror, jeg vil kunne koncentrere mig om at læse de her bøger. Jeg har lige været hentet nogle snacks. Jeg har nogle jordbær af nogle agurker, hvilket er Palmes livret. Og nogle vindruer. Og et påskeæg. Chokolade med marcipan. Jeg elsker chokolade med marcipan. Så jeg havde egentlig tænkt mig bare lige at sidde og spise det der, mens jeg tegner lidt. Men nu har jeg virkelig lyst til at læse det. Jeg bliver nødt til det. Det er spændende. Jeg skal lige beslutte mig for, hvilken en det skal være. Det tog mig noget tid, men jeg besluttede mig for at læse den her. Nu er klokken 10:30, og jeg er ved seng. Fuck, jeg har stadig makeup på. Det er det værste, kender jeg det, når I skal til at sove, og så finder I ud af, at I stadig har makeup på. Jeg gør virkelig mit bedste på ikke at lesbe, men det er virkelig svært, når man er brøl. Så vil jeg sætte Friends på, det er fandme svært at sige. Så vil jeg sætte Friends på. Alt i alt, så... Ej, okay, jeg skulle ikke have taget den i, før jeg havde afsluttet det jo. Alt i alt... Så er det alt for den her video. Jeg håber egentlig bare, at jeg nyder sig med. Og så ja, ses vi ellers bare i min næste video. Nej, jeg skal rejse på at slukke lyset. Good night, everybody.